Her for nylig blev der afholdt kongebroløbet, og vi starter indslaget ud med borgmesterens tale. Det er god eftermiddag, kære løbere og kære gæster. Det er stor fornøjelse at få lov til at stå her i dag sammen med jer med velkomst til det 40. kongebroløb. Kongebroløbet er en skøn tradition her i vores smukke skove. Vi får frisk luft, det er vand i håret, pulsen kommer op, og vi holder hjertet varmt. Og hjertet er varmt, ikke mindst, når vi går på den anden side af målstregen. Og når vi når til den del af traditionen, der også handler om at ræde hinanden lidt på den hjertelige måde. Jeg blev spurgt i går til min egen forventede sluttid. Jeg kan afsløre her i dag, at min første, eneste og sidste sportslige ambition, det er at komme igennem uden yderligere skader. For der handler kongeløbet om at komme først. Men først og fremmest, så handler det om at have en rigtig god dag sammen. Velvære gennem motion, som er løbets slogan. Det handler om at bevæge sig sammen med andre og få en fælles oplevelse i vores smukke natur. Og naturen på rullerne kan vi være ikke klage over. Der findes dog næppe nogle smukke ruller på noget løb i Danmark ud over Hindsgavl, der løber ud igennem skovene. Det er et rigtig smørt, vi lever i her i Middelfart. Jubilæumsløbet i år byder jo på en nyskabelse. Børneløbet på 3 km, som vi lige har set afviklet med en rigtig fin deltagelse og rigtig stort engagement for børnene. Jeg synes, det var rigtig fint. Det er rigtig godt med nye takter i løb, som vel begyndte som en halsfors idé for mere end 40 år siden. I har måske læst den fine historie i Firmasportens Vedelsblad, om hvordan tidligere formand Rune Nissen fik inspiration fra den anden side af det lille bælt. Det løbet, der fandt sted over i Hannoverskoven. Han synes, det var lidt fjollet, at familien skulle hele vejen til Jylland for at løbe, når vi selv bor så smukt. Og herfra udviklede kongebroløbet sig. Årets børneløb, det er sikkert også en rigtig god investering i fremtiden. Det er aldrig for tidligt at begynde at rekruttere løbere til kongeløbets 50 års fødselsdag. Når vi i år kan fejre løbets 40 års fødselsdag, så er det selvfølgelig fordi et godt løb, som rigtig mange har lyst til at deltage i år efter år. Men det handler mindst lige så meget om, at vi er heldige at have rigtig mange engagerede mennesker i vores kommune. Foreningsfolk, frivillige, så har lyst og tid til at bruge kræfter på at arrangere begivenheder, så vi alle sammen kan få glæde og gavn af. Så jeg tænker lige her om lidt, så tyvstarter vi opvarmningen. Og det gør vi med vores hænder, fordi vi skal give en rigtig stor hånd til alle dem, der vil med til at skabe dagens arrangement på benene. Og så har jeg egentlig kun tilbage at afklæde mig min borgmesterjakke og ønske alle sammen en rigtig god tur derude. Rigtig god dag. Vi fik os også en snak med Mikkel, som er løbsleder for Kongebroløbet. Mikkel, du er igen på pletten her. Nu er du løbsleder. Kan du fortælle lidt om, hvad er det for et løb, du arrangerer her? Ja, det er Kongebroløbet, der har 40 års jubilæum. Det er 40 år siden, at vi arrangerede første gang med 9,6 km ruten. Siden er der kommet en 6 km til, og i år der laver vi et nyt tiltag med børneløb, hvor der er 3 km børneløb her kl. 14. Så samlet set så er det jo en historisk udvikling, og vi prøver at koble lidt nye løb på os. Hvor mange deltagere plejer man at være til det her Kongebroløb? For 2 år siden var vi nede på 281. Sidste år var vi på 350 deltagere. Ja. Og i stående øjeblik, der er vi omkring de 400 plus. Så vi går stille og roligt fremad. Og vi tror også, der er noget at sige, at vi prøver at gøre lidt nye tiltag. Og har en masse frivillige, der gerne vil gøre et stort stykke arbejde. Hvad er det for nogle klubber, eller er det sådan en forening, som dyrker det her løb, eller hvordan bliver det arrangeret? Vi har jo Middelfart Motionsklub, der er rigtig gode til at melde til. Og vores gymnasium her i Middelfart har været helt fantastiske herovre. De har tilmeldt 97 styks. Og jeg kan også godt afsløre her på forhånd, at de kommer til at være dem, der har det største hold i hele Kongebroløbet. Og det er vi jo ret stolte af, den opbakning, også blandt det lokale gymnasium. Og er det helt eget initiativ, de har taget der? Vi har snakket lidt med forskellige skoler og med forskellige gymnasier, og også med forskellige firmaer for at opfordre dem til at stille med hold.
Og så er det jo selvfølgelig helt op til dem selv, hvor meget energi de vil lægge i det. Men de har gået hele vejen igennem og all in. Og derfor så tror jeg også, det lykkedes at skaffe så mange deltagere. Jeg kan sige så meget, at vi har desværre ikke nogen vinder i firmaholdet, da folk havde meldt sig lidt for sent på i forhold til, hvornår de talte. Så det, i år kan vi kun uddele pokalen til største skolehold. Jeg kan afsløre, at de var ret massivt til stede, og det er de også i dag. Så jeg vil bede Middelfart Gymnasium om at komme herop til Johannes og jeg og modtage pokalen. De er vundet for største skolehold med 97 tilmeldte. Stort, stort tillykke og give dem en stor, stor hånd. Vil du lige sige dit navn? Emma. Tillykke til Middelfart Gymnasium for det rigtig store og flotte aften. Jeg kan også se, at Middelfart Produktionsskole de har slået telt op. Det ser ud til, at der skal laves noget mad dernede. Hvad er det? Ja, vi er jo rigtig heldige at have en rigtig god opbakning. Vores lokale produktionsskole er jo både med som løbere, men de arrangerer også aktiviteter for børnene. Okay. Der er en hoppeborg, de kommer til at lave mad. Det er lidt sandwicher til chili con carne. Til dem, der kan tåle det i maven, så er den lun og varm, også på en dag som i dag. Så de er også med til at, hvad kan man sige, underholde de der yngste løbere, der nok starter her kl. 14. De er nemlig også med til at lave aktiviteter. De laver forskellige lege, børneleje også, så de kan underholdes igennem hele dagen. Og så har de også et godt teamwork i produktionsskolen, så de er også med til at løbe på ruten efterfølgende. Kan du fortælle lidt om ruten? Hvad vej løber man den der traditionelle 9,6 km ruten? Det kan jeg godt. Man løber ud her fra Middelfart Stadion, som jo både er start- og målområdet, og så løber ud langs Hindensgavl. Så kommer man ud helt langs Lillebælt og til en af de flotteste ruter, der er i hele Danmark. Mm. Så følger man rundt til Søbadet, rundt til Grimmerhus og kommer op forbi det, der nu hedder Klæmen, som tidligere hed Grimmerhus. Ja. Kommer op til tennisbanen og så ind i bagenden af stadion og op på opløbsstrækningen. Så det er en flot rute. Det er ude i naturen, det foregår meget af det så. Ja, det er jo et løb, der er meningen, at man skal være fælles om, så det er fællesskab, der tæller. Men i forhold til det 40-års jubilæum, der har vi valgt at tilføje en lille ekstra ting, der hedder en lille medalje til dem, der vinder. Og så har vi selvfølgelig vores strøpræmie til dem, der kommer løbende ind og gør lidt ekstra ud af det. Det er noget med, at man kan, at der er udklædning og sådan noget. Det er der også. Vi udleverer nemlig også en præmie til bedste udklæde, og vi håber på at se, selvom der er en lille smule regnvejr nu, og så se nogle forskellige udklædninger, så vi kan uddele den præmie. Det er også for at gøre lidt sjovt og lidt humoristisk. Og så dem, der så er allerhurtigst, de får i anledning af jubilæet så også en medalje i dag. De får en lille medalje, og vi har også en lille ting fra Middelfart Handelsstandsforening til dem. Vi synes, at 40-års jubilæum, så skulle der gøres lidt ekstraordinært ud af det. Også for ligesom at vise, at vi igennem årene har været rigtig glade for fællesskabet og gerne vil fejre, at nu er vi her sammen. For 40-20 år, kan man sige. For 40-20 år, ja. Og vi håber på, at det kan fortsætte den gode stime fremad. Du skal have tak, Mikkel, for at gøre os lidt klogere på løbet. Det var så lidt. Ja, så er der en lille smule hul igennem. Kan du høre, hvad jeg siger? Super godt. Jeg har æren af at skulle varme lidt op i dag. Og når vi får noget musik nu her, så starter vi med at gå rundt mellem hinanden og give hinanden en high five og en god tur. Er I klar?